til årets valgtale her i Skanderup. Vi skal i dag, jeg vil slå for, at vi skal have flere haller i Skanderup. Og vi skal gøre noget for miljøet. Vi kan nok se, at det er grønt overalt. Og jeg ved du hvad? Stem på mig, fordi de andre, de kan ikke en ski, kan de. Bare stem på mig. Stem på mig! Yeah! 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 Vi er så lige nu i gang med at forsøge at, i det her politiske bagland her, vi er forsøge at lave en betalingsring. Fordi vi vil se, om vi kan få nogle penge ind i byens kasse. Ja. Så, og vi vil have færre biler ind i Skanderup by. Ja. Ind i by midten. Så derfor så opretter vi en betalingsring. Vi er træt af, at de kører så stærkt igennem. Så ja. Så vi opretter lige en betalingsring. Ja, okay. Det går sandelig godt, du har på, hva'? Jeps. Ja. Der kommer lige ind. Det kommer der. Den første, ham når vi ikke. Nej, vi når ham ikke! Ja, du kører for stærkt! Kan du stille over det? Ja, det skal jeg nok lige på. Så venter ja, vi bare på den. Hammer! Ja! Ja! Vi venter! Kom så! Kom så! Kom så! Hvornår kommer den første? Det er spændende. Goddag. Ja, vi har oprettet en betalingsring her. Du skal betale nogle penge for at komme ind i Skanderup. Okay. Det bliver 100 kroner. Tager du dankort? Ja, det gør jeg. Tak skal du have. Så må du godt køre. Selv tak, tak. Jamen, jeg står så her med skolebestyrelsesformanden, og nu har du jo været igennem vores betalingsanlæg her. Hvad synes du om ideen med en betalingsring rundt om i Skanderup? Jamen, jeg synes, at formålet kan være meget godt. Det kan være, at vi kan få nogle flere børn til at cykle i skolen. Ja, det er da dejligt, ikke også? Det løser nogle af problemerne med parkeringen op på skolen. Ja. Hvordan med økonomien? Hænger det sammen? Og jeg synes måske, det bliver lidt pebret, hvis man skal aflevere sit dankort hver gang. Ja. Yeah. Ja, yeah. Men sådan er det. Sådan er det. Ja. Yeah. Vi er nu bevæget os herop til forbundsskolen, fordi helt gennem hele Skanderup, omegn og rundt omkring helt til Kolding og Vejle, jamen der er man faktisk mærket rystelser, og som I måske kan se, så vibrerer det rigtig godt. Det er faktisk rystelser, som er blevet på det højeste mål op til 7,6 på Richterskalaen, så det er ikke bare for sjov. Og vi nu får det frem til epicenteret, det er her på forbundsskolen, lige præcis i Skanderup, og det er lige præcis herinde. Det er onsdag aften, og kvinderne danser zumba i aften. Ja, vi sidder her, vi mødte lige John, den lokale store matematiklærer. Sådan en matematiklærer, sådan en lørdag eftermiddag. Jamen, jeg skal lige arbejde lidt. Nå, arbejde? Ja. I arbejder sgu da i weekend, sådan noget lærer. Jo, de laver da ingenting, gør de det? Det gør vi faktisk. Vi arbejder i weekenden. Hvad er 10 plus 10? Det er 14. Hvad er 7 plus 7? Det er 14. Hvad er det bedste, du ved? Det er 6. Hvad er det, du tænker på, når du underviser? Det er 6. Hvad er din største fritidsinteresse? Det er 6. Hvad er det bedste på lærerværelset? Det er 6. I himmel og på jord. Der så stille i mit bryst, du flygtning som der bor. Kastanjetræ, prøv lige at slappe af. Hvad tænker du på? Jamen, jeg gider da. Gå og fej de der kastanjer sammen hver år. Nu kan det sgu være nok. Jeg gider ikke mere.
Skal vi fejre kastanjer sammen? Ja, der stod formanden for landsbyforeningen, og så stod hun og så, at vi skulle til at fejre kastanjer sammen. Det gider jeg da bare helst slet ikke. Nej, det kan jeg godt forstå, men jeg tror ikke, det hjælper noget lige at fælde træerne, vel? Nå? Altså, så får du jo bare problemer med formanden. Nå? Vil du gerne have problemer med formanden, måske? Nej, det kan da godt være... Dreng, du ligner i overhår. Det er altså sådan noget, ring, det er der. Hvorfor man er forbi det tår? Hvorfor skal alt det klippes små? Så det hår, de ejer, de masse, der ikke fejrer. Der skal noget, du ikke forstår. Og længe er de på pubertiden. Har begyndt at få bumse i hurtigt. Hallo. Det er frisør. Goddag, må jeg blive klippet? Har du tid? Jeg tror lige til går. Lige ved dig, der er altid tid. Kan jeg bare sætte mig her? Ja. Skal jeg have brillerne af? Vi tager lige en snak om, hvad der skal ske. Ja. Du er jo blevet langhåret. Ja, det synes jeg også. Det er godt. Ja. Det gror godt her i landet. Ja. Altså, jeg er blevet lidt træt af det gamle her. Ja. Så jeg kunne godt tænke mig at prøve noget nyt. Men jeg tænker bare, kan du ikke bare overraske mig? Jo, ved du hvad? Jeg laver en stor overraskelse. Ja, fint. Det er helt i orden. Tak. Men det er vel også det eneste mand. Hvorfor man ikke forbi det tår? Hvorfor skal jeg altid klippes små? Som det hår, de ejer, de masse, der fejrer. Der skal noget, du ikke forstår. Ja, vi er jo så herovre med Bay Rasmussen, og så er vi oppe og lige skulle have et interview med den lokale frisør. Hvad, er du glad for at arbejde som frisør? Ja. Er byens kunder besværlige? Ja. Er det okay at komme her, selvom man er meget beskidt? Ja. Hvad med, hvis man er lus og lopper? Jamen, det er også okay. Hvad hvis man har fnat? Jamen, det er også okay. Kender I også til til swingerklubben her i byen? Ja. Kan du nævne nogen af dem, der kommer her, der er her fra vejen? Jeg kan jo nævne fyrene, mændene. Ja. Nå, men okay, hvem er det så? Det er Michael, og det er Hansemand, og det er Lennart. Hvad synes du om at komme der? Vil det være det altid? Hvad synes du om borgerne her i byen? De kan godt lide nogle øl, ja. Drikker de for møg? Ja, jeg tror, det er tendens til, at det går over i alkoholisme. Hvad med her på Ejsminde? Drikker I møg? Ja. Nå, men hvor mange kasser om dagen bliver det så til? Er det 3 eller 4? Jeg kan ikke helt huske det. Er det rigtigt? Jeg har hørt, at alle, der vil danse med dig i aften, de får en gratis klipning. Ja. Nå, men så god fornøjelse, så jeg arbejder. Danse i starter. Den rigtige hjerte starter her i byen, og det er jo sådan, at vi har fået sådan en her doneret, og hvis der så er hjertestop, så har vi den lige i nærheden. Hjælpen er ikke særlig langt væk, og vi er nogen fra byen, der har været på kursus i det her hjertestarter, og vi ved... Nej, hvad sker der? Så kom vi! Input. Aha, jeg er ledtrikker. Jeg er uddannet installatør. Jeg kan bare lave det her nu. Det er der lige nu. Det er med brug. Nu skal lige med her. Jeg har sgu start. Kan jeg blot nu? Kan vi lige måle gennem gang koste det ham der ned her? Ja, lige nu skal lige her. Er du klar? Skal lige mærke ham der ned her? Er du klar? Nej. Ingen forbindelse. Vi skal lige sætte det her, der. Er du klar? Er du klar, Poul? Ja, det er nok. Er du klar? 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 Er du klar?
Er der ikke engang en skidtbrød her? Jo, det virker. Det virker, Paul. Det virker. Hvad skete der lige her? Nej. Jeg tror, det var godt i... Jeg tror lige, du fik et pædiatstop, du. Nej. Nå, jeg vil lige ved at sige, at hjælpen den er ikke længere væk, end den hænger lige her.